vagt. Hvor fanden boede han af? Vi går mod venstre. Venstre? Fint. Jeg skal lige have pest, drenge. Så jeg går lige herover. Vi venter bare lige herovre. Hvor fuck bliver han af? Jeg ved det ikke. Skal vi gå ned og skrække ham? Ja, helt sikkert. Den her. Hvor fanden bliver idioten af, altså? Hvor fanden er han henne? Hvad? Hvis idioten er gået i forvejen. Altså, jeg tror, han er gået direkte op. Det ved jeg sgu ikke. Jeg har ikke mere strøm på min telefon. Jeg kan ikke ringe til ham. Hallo? Hallo, er det politiet? Vi har et selvmord herude i Marselisborg skov. Skynd jer herud. Så er det nu. Jeg ved ikke, hvad det er.